Hej og velkommen til LikeCandyFloss.dk. På LikeCandyFloss.dk har du mulighed for at lege en stor popcornmaskine. Den laver en portion cirka hver 2. til 3. minut, og der er omkring 8 krammerhus med popcorn i sådan en portion. Når man leger den, så medfølger der 30 krammerhuse, rødt specialsalt. Og med det her røde specialsalt, der kan man nøjes med at bruge almindelig olivenolie, eller en anden olie du har, og så en lille teskefuld af det her. Så slipper man for palmeolie og alt muligt andet. Samtidig følger der en diverse pose majskorn med, der er mellem et halvt og et helt kilo. For at lave popcorn, der skal du bruge følgende: 1 decilitermål, noget solsikkeolie og de popcorn her. Det er almindelige popcorn, du kan købe det overalt. Jeg plejer at gøre sådan her. Du bruger en halv deciliter olie. Og 2 deciliter popcorn. Hvis det skal gå rigtig hurtigt, det er derfor jeg lige har taget glasset med, så gør jeg sådan, at jeg forbereder, enten tager her plastikkrus eller almindelige glas. Så kan du forberede 2-3 portioner her stående, så slipper du for at skal til at afmåle, når det går stærkt. Det var den første. Og her den anden. Op med den. Og man kan sige, jo mere salt du kommer i, jo mere salt bliver det, sjovt nok. Jeg plejer at tage sådan lige en lille teskefuld op i med den. Maskinen her har 3 knapper. Den her tænder for varmen og lyset op. Varmen, det er her nede i bunden. Der er en varmeplade nedunder, som holder popcornene varme. Så tænder man for varmen op i popcornmaskinen. Og turn, det gør, at motoren drejer rundt derop. Nu har vi tændt for det hele. Så tager vi popcorn her og hælder op i popcornmaskinen. Og her skal man selvfølgelig passe på, når det er varmt, at man ikke brænder sig på selve kedlen. Sådan. Så lukker man låget. Den lille der. Her. Og så venter man. Ja, der er cirka gået 2,5 minutter, der startede den med at poppe. Og nu er der gået cirka 3 minutter. Og det var altså fra, den var helt kold. Så når den er i gang, så vil jeg gætte på, at det maksimalt tager 2 minutter. Det passer nogenlunde med, at man lige kan nå at fylde de her 8 krammerhuse, inden den så er... altså det vil sige, når den er færdig med at poppe, og du hælder en ny portion op, og så ellers skynder dig at fylde krammerhusene, så kan du lige nå at fylde dem, inden at den så starter med at poppe igen. Så er det jo så en fordel, at lågen er lukket. Ja. Der kommer sjovt nok popcorn ud. Når popcornen er færdig med at poppe, så tager man forsigtigt her og vipper. Sådan. Banker lidt et par gange. Og vipper den op igen. Slukker for drejeknappen. Og slukker for varmen, hvis du ikke skal lave flere. Det var heroppe. Dreje og varme. Hvis du skal lave flere, jamen så tager du dit glas, du har forberedt. Op i med den. Varme, dreje. Og så kører den igen. Og så kan du nå at fylde krammerhusene op. Nu kan vi lige for sjov skyld tage et krammerhus her. Ja. Godt. Ja, jeg har altså ikke 3 hænder, så det kan jeg ikke fylde. Men det er bare at skovle op i. Ja, det var en kort vejledning til popcornmaskinen. Den koster 300 kroner at leje.
for en dag, inklusive de ting, jeg nævnte tidligere. Hvis du vælger at lege den samme med Candy Floss maskinen, jamen så er det 500 kroner for begge maskiner, alt inklusive. Hej.